Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske. Hvor den hen? Oh shit, jeg glemte min taske.
Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min taske. Hvorhen? Oh shit.
Oh shit, jeg glemte min tas. Hvor den hen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min tas. Hvor den hen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min tas. Hvor den hen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min tas. Hvor den hen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min tas. Hvor den hen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min tas. Hvor den hen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min tas. Hvor den hen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min tas. Hvor den hen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min tas. Hvor den hen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min tas. Hvor den hen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min tas. Hvor den hen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min tas. Hvor den hen? Oh shit. Oh shit, jeg glemte min tas. Hvor den hen?